Listen, this is Tony Quinn. Yes, jeg fortsætter så lige ud her. Nej, det var ikke det. Det var ikke den vej. Det var nede i bunden her. Jo, det kan man godt fortsætte. I seen you ain't been on that laptop in the clubhouse yet. The one on the anonymity network? You know, I mean, hey, whatever. Nej, det var lige ude nede i bunden her, tænk på, hvor det gik hen. Nej, ikke lige ud. Lige ud ned til havnen, men til højre. Lige ud til højre. Jeg har ikke kørt særlig meget her. Nå, prøv at høre på Sjovsky, hvor den kører hen. Yes, det er den der ubåden, hvor man bliver. Man skal ikke bare lige køre ind der, så bliver man skudt. Der er et skib, hvor man kan gå ombord her og gå over og komme rundt. Jeg tror, mit upload er gået stå igen. Der skete bare sådan en masse ting her lige pludselig. Jeg vil også lige have et... Jeg har lige her glas mælk i tanken. Knækkede siden, der ikke gør ikke ondt. Det har været skadet mange, mange år. Jeg bliver nødt til at lige sidde et minut og vente, om den nu ændrer sig og står på 76%. Men den er gået stå, det kan jeg sådan fornemme. Men jeg bliver nødt til at sidde et minut og
klo om 76-77. Det gør han ikke, ved du hvad? Den er god at stå, så han skal også. Jeg kan høre det på lyden også, når jeg lukker browser ned her. Den har en mærkelig lyd. Det er 114. Don't ask how I got this number. We met a while ago, I think. Or we should have done. There's a new property on Mays Bank foreclosures I'm pretty sure you're gonna find interesting. 87% sure, according to our current algorithms. It's an underground bunker, manufacturing facility, and money-making opportunity. Take a look on the site. Sådan der. Yes, der er noget galt med ledningen. Ja, jeg er under broen her. Lad os se, hvor det kommer hen her. Gamle garage. Kører jeg ikke hele vejen rundt igen. Kører lige rundt her og så op. Vi
højre, det er nede i det til havnen, lige ude i min garage, lige ude her. Det er det andet, jeg har kørt rigtig mange gange her. Her. Jeg vil også prøve at køre lige ude næste gang. That something's like missing from your life. And I don't mean just that your wife ran off or that your best friend is too. Yes, let's poke lige ud med nu, er der jo sådan mørkt lidt. Flyt dig nu. Jeg skulle nok ikke have gået online, det skulle jeg nok ikke i dag. Det kan jeg så gjort alligevel. Lyset er sådan lidt mærkeligt nu. Jeg kan ikke sådan rigtig se noget. Det er også. Ja, det var så over her.
gået 14 minutter. Der er simpelthen en halv time til... Så jeg kan sætte en bil med den i tur. Det ved jeg ikke. Indtil burde jeg bare sådan stoppe. Det tror jeg også burde gøre. Ved du hvad? Yes. Lad os bare køre lidt. Nu er vi her. Sikkert, at jeg får uploadet så meget mere, når jeg er færdig med det her. Nej, nu kan jeg jo tjekke, hvad der er sådan lige ud. Så har vi den her DJ Smith. Ikke noget, sker ikke noget her. Det er bare sådan et sted, jeg prøver at huske. Tænk på bare at prøve at køre... Køre lige ud, når man kommer herfra. Kommer ned til lufthavnen her. Jeg skal ikke flyve en helikopter. Nej, her kommer ned. Der er der en helipunkt. Kører ned hele porten, der er også en lang vej. Ned. Ja, så var det ikke nu. Ligger på akavet.
Så. Listen. Som om jeg har mistet mine dæk. Mutual, how can I be of service? I'll look into it. Så, jeg ved nu, jeg tror bare, jeg må droppe den der. Drop og vent. Jeg er faktisk træt, så... Lad os ringe efter taxa for at hente den van og smidt den i... For at smidt den i garagen.